30 minutter tilbage. Der bliver smadret mod Danmarks digitale forsvarsværn hver eneste dag. Russiske hackere. Danmarks historiens største hackersag. Kostede Mærsk 1,9 milliarder. Og når russerne eller andre hackertyper kommer og banker på din firewall, hvem vil du så have til at forsvare dig? Smeichel? This guy? Chokken? Eller Jacob Bæk? Hvis du fatter noget, så vil du have Jacob B. på dit A-hold. Han er nemlig så vild en hacker, at han er blevet udtaget til at forsvare vores digitale ære og sikkerhed på Danmarks cyberlandshold. Jeg skal stoppe alle mulige farer for lækager. Bad guy hacker er ude efter at stjæle statshemmeligheder eller den nyeste virksomhedsteknologi. De vil kunne gøre det på politi.dk, på skat.dk, på borger.dk. Eller også vil de bare låse din hjemmeside eller Facebook, så du skal betale for at få den låst op igen. Største delen af de hacker, der findes i dag, det er gemene forbrydere. Og mens der hele tiden bliver udklikket nye hacker, så bliver der ikke uddannet nok til at forsvare os mod dem. Så nu er Forsvarets Efterretningstjeneste gået ud med en klassisk morfar-manøvre. For når man mangler hjælp til det der Microsoft eller iPad, jamen så må man jo gå til de yngre generationer. Så Forsvarets Efterretningstjeneste har oprettet et cyberlandshold med unge fra den danske IT-elite. Jeg hedder Jacob Bæk. Jeg er 21 år. Jeg hedder Oliver Toff Lyrk. Jeg er 18 år gammel. Jeg hedder Mikkel Peter Frum. Jeg er 24 år gammel. Ideen er at gøre flere interesseret i at blive good guy-hacker, men det er altså ikke ligefrem spider-drenge, de har rekrutteret her. Jeg har selvfølgelig været på den dark side. Jeg har prøvet nogle ting. Det er uhyggeligt nemt at finde sikkerhedsfejl. På det site, der kunne jeg finde alle brugerne. Det var ikke lige det, der var meningen. Og selvom drengene altså har valgt at kæmpe for det gode, så er det altså en god idé at vide, hvordan man tænker som en hacker. Det var nemlig det talent, der sikrede dem en plads på cyberlandsholdet i første omgang. Tapning på afstand, det er ikke muligt i dag. Det kan blive med tiden. Der går mange år. Velkommen til. Over 200 unge havde knækket en kode, som Forsvarets Efterretningstjeneste lagde på nettet. Ud af dem valgte spiontjenesten så de 24 bedste, som skulle konkurrere om at komme på cyberlandsholdet. Først fik de testet deres IT-skills. De skulle konkurrere i det, man kalder red teaming, som går ud på at tænke som en hacker for at udnytte huller i systemet. Held og lykke! Men en landsholdshacker er også nødt til at være en holdhacker. Så kandidaterne de blev sendt ud på en af forsvarets træningsbaner for at få testet deres samarbejdsevner. Missionen var at fragte en spand vand gennem banen, uden at spille, og uden nogensinde at give slip på spanden. Løb! Og her er de så. Danmarks cyberlandshold. 10 hacker good guys, der ved, hvordan man afslører passwords i Wireshark. Og så ved de, at Netcat ikke er noget kæledyr. Hvis du tænker, du kan gøre det lige så godt eller bedre, kom på næste års cyberlandshold, så start med at prøve at se, om du kan læse noget af det, der minder om det her.